så med hero and neutral service med nummer 1 kommer på det bedste. Alexander Kamp på drejen ind i de skarpe S-fing dernede. Først til højre og så til venstre, og ikke så længe. Kigger så over skulderen. Den er jo altså ikke hjemme endnu, Alexander Kamp. Mads Pedersen, Honoré kæmper. Vi ved, at teknikken hos Mads Pedersen fejler ingenting. Han elsker det her regnvejr. Woo!